I foråret 2012 fik vi mulighed for at tage på tur i en Adria Supersonic autocamper. Det er en hele integreret autocamper, der er optimeret til brug hele året. Den er blandt andet udstyret med Alte centralvarme og vandbåren gulvvarme. Autocamperen hører hjemme i luksusklassen, så den glædede vi os selvfølgelig til at komme på tur i. Vi har nu kørt knap 1700 km og står nu i Slovenien. Hvorfor vi står her? Ja, det er simpelthen på grund af den her Adria Supersonic, jeg står ved siden af. Den her autocamper skal vi teste i 6 dage, og grunden til, at vi har kørt 1700 km for at teste den, det er, at vi skal hente den på fabrikken, der ligger herinde bagved. Vi skal køre rundt, som sagt, i 6 dage i den her autocamper, og vi har ikke lagt nogen fast plan for, hvor vi skal køre hen. Nu er vi i Slovenien, og Østrig er tæt på, Norditalien er tæt på, Kroatien er tæt på, Ungarn er tæt på. Ja, så vi har rigtig mange forskellige muligheder. Men den første nat vil vi tage her i Slovenien. Vi skulle ikke køre så langt første dag. Vi vil køre ind til Sloveniens hovedstad, Ljubljana, hvor vi vil overnatte på Ljubljana Resort Camping. Ljubljana Resort Camping er en 4-stjernet campingplads i udkanten af byen. Den moderne campingplads med 177 enheder. Alle enhederne har strømudtag, og der er trådløst internet på hele pladsen. Prisen for overnatning er nogenlunde på samme niveau som i Danmark. De mange træer på campingpladsen giver god skygge, og servicebygningerne er veludstyret, og alt er rent og fint. Der er en udmærket restaurant på campingpladsen, maden er god, og priserne er rimelige. I forbindelse med campingpladsen er der et stort vandland. Her er der masser af pools og vandaktiviteter. Det er udendørs og er kun åbent i højsæsonen, så den oplevelse må vi have til gode. Men vi fik en anden oplevelse på campingpladsen, nemlig at køre fast med autocamperen. Efter vi tjekkede ind i går, så fandt vi en enhed, bakkede camperen på plads, skulle til at trække strøm og fandt ud af, hvor strømkabel var ikke langt nok. Det manglede lige et par meter. Vi kører camperen ud og bakker den ind på enheden ved siden af, og nu kan vores strømkabel nå. Men så har vi et andet problem. Vi skal have camperen op på kiler, og vi sidder fast. Pladsen var simpelthen for blød. Mig oppe i receptionen får fat i et par gutter, som kommer ned og graver lidt fri foran hjulene, smider noget grus. Og efter en times tid, ja, så får vi endelig camperen op af det her mudderhul, vi har fået placeret den i. Vi bruger en halv times tid på at køre rundt på campingpladsen og finder så den enhed, vi står på her. Der var klokken efterhånden blevet så mange, og vi skulle have pakket ordentligt ud og have noget at spise, så det eneste, vi fik brugt aften på i går, det var altså at få pakket ud, slappet af, spist noget aftensmad og så køjet ind. Nu har vi brugt en nat her, og nu skal vi så videre, for vi skal jo se en masse ting på vores autocampertur. I dag skal vi blandt andet ud og se nogle drypstenshuler. At rejse i en autocamper er lidt anderledes, end når man rejser med en campingvogn. De fleste sætter campingvognen på en campingplads og bruger denne som udgangspunkt for ture i nærområdet. Men sådan gør man ikke, når man er på tur i en autocamper. En fordel ved en autocamper er, at du ikke har en base som sådan. Autocamperen er din base. Det vil sige, at skal du flytte dig fra A til B, ja, så kan man stoppe undervejs og se sine ting, og man har stadigvæk sin base med sig. Nu skal vi for eksempel op og se nogle drypstenshuler. Vi spiste lige lidt frokost i camperen, slappede lidt af, ventede på, at vejret blev godt, og så er det bare op og se hulerne. Slovenien har 100, ja, tusinder af grotter. Og besøger du landet, bør du ikke snyde dig selv for at se en drypstenshule. De mest kendte ligger i Postojna, ca. 50 km sydvest for Ljubljana. Der er god skiltning, og vejene dertil er fine. Ved drypstenshulerne er der gode parkeringsforhold, hvor man mod betaling sagtens kan parkere både med autocamper og campingvogn. Udover grotterne, hvor der er rundvisninger på faste klokkeslæt, så er der også en masse souvenirbutikker og spisesteder. Priserne var lidt høje, så dem sprang vi over. Men der var meget at kigge på, så det tog os lidt tid at komme op til indgangen til hulerne. Vi har lige været inde og se nogle drypstenshuler, og det er de mest fantastiske drypstenshuler, jeg nogensinde har set. Det er helt fantastisk. Inde i et af de store, kan man kalde det rum, der er endda en krystallysekrone hængt op i loftet. Kæmpe, kæmpe stor en. Det er helt fantastisk.
Vi var dog lidt bekymrede til at starte med, om vi overhovedet kunne komme der ind, fordi det, turen foregår på et tog, hvor man bliver sat af og stiger på toget igen senere. Så vi snakkede med dem, og de var utrolig hjælpsomme og sagde, at vi kunne sagtens have Sissel med. Det var ikke noget problem. Vi blev dog lidt overrasket, da vi kom ned til toget, fordi hun skulle ud af kørestolen, sidde hos en af os, og så måtte vi dog ikke stige toget. Men på trods af, at vi ikke måtte stige toget og få den gåturen derinde, så var det helt fantastisk. Man passerer hule efter hule, hvor de fantastiske drypstensformationer er lyssat og fremhævet på raffineret vis. Man ser huler i forskellige niveauer og med forskellige farver og særpræg, alt efter alder og hvilke materialer vandet har vasket ud af klippen. Det er en kæmpe oplevelse og er absolut turen værd. Man skal dog være opmærksom på, at det drypper i drypstenshulerne og at temperaturen konstant er 8 grader, så husk en trøje eller en jakke. Fra Postojna kørte vi videre. Vi var kun få kilometer fra den italienske grænse, og da vi havde lyst til at smage lidt italiensk mad og gense Adriaterhavet, så satte vi kursen mod Italien. På internettet havde vi fundet campingpladsen Camping Village Mar Pinate. Den så indbydende ud og lå lige ud til vandet, så der kørte vi til. Camping Village Mar Pinate ligger kun få kilometer fra Trieste. Fra campingpladsen er der den flotteste udsigt over Siestiana-bugten. Nær ved campingpladsen løber den berømte Rilke-sti, hvor man kan spacere langs havet på toppen af klippen. Camping Village Mar Pinata er en stor campingplads. Alle enheder er med strøm, og der er god skygge fra de mange pinjetræer. Enhederne på campingpladsen er rimeligt store, og vi havde ingen problemer med at få plads til den store autocamper. På campingpladsen er der en fin swimmingpool, hvor man kan lege liggestole og parasoller. Campingpladsen har faciliteter som tennis, fodbold, basket og volleyballbaner. Der er flere legepladser på campingpladsen, og i højsæsonen sørger et animationsteam for aktiviteter og underholdning for børn og unge. Stranden befinder sig i Sistiana-området ca. 3 minutter fra campingpladsen. Orker man ikke selv at gå dertil, kan man tage campingpladsens lille tog. Det er gratis for campingpladsens gæster, og toget kører flere gange om dagen. Indtil videre har vores lånte Adria Supersonic Autocamper fungeret upåklagelig. Vi har fået indrettet os fint i camperen, og endda blevet lidt imponeret over både dens indretning, men også over den gode plads til bagage. Når man rejser på langtur, så har man altid en masse ting med sig. Der er der altså smart i den her. Der er et kæmpestort opbevaringsrum her i en stor garage. Med en stor dør, så vi faktisk også kunne få Sissels kørestol herind, eller stillet til det. Og selvfølgelig kan man låse døren fast. Inde i garagen her, der er rigtig meget opbevaringsplads. En ting, der er rigtig smart, det er faktisk, at den er gennemgående, så man kan komme til den fra begge sider. Her er der en stor dør. På den anden side, der er også en forholdsvis stor dør, dog ikke så stor som her. Der er også fastspændingsmuligheder, så man kan spænde cykler, eller som i vores tilfælde Sissels kørestol stelt fast. Der er små rum til opbevaring, der er udtag til antenne, der er udtag til gas, der er udtag til strøm. Garagen er desuden opvarmet, og ja, hvis I kigger ind, så kan I se, at der er oceaner af plads derinde. Nu er jeg jo normalt campingvognskampist, og der er jeg jo vant til at tage min trappe og løfte den ud af ind. Men der er altså en super smart finesse her. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Prøv lige at se her. Prøv lige at se trappen. Og se lige det her. Det er så smart. I løbet af 0,5, så er trappetrinet ude, og så kan du bare gå ud af ind. Det her er jo noget, som folk, der normalt kører autocamper, ved, fordi det er standard stort set på alle autocamper, men jeg synes altså, det er rigtig smart. Skulle du glemme at køre trinet ind, når du starter bilen, så kører det ind af sig selv, og så kan du bare køre. Døren her i autocamperen er en rigtig, rigtig kraftig dør. Et par ting, der også er værd at bemærke, det er, at der er selvfølgelig et vindue med PC, som man slipper for at få lys ind, og der er skraldespand. Men det, jeg bemærkede mest, det er de her sikkerhedslåse her. Så når du lukker og låser døren, så er den altså rigtig godt solidt lukket.
Udover det, så er den her lås også styret af bilens centrallås. Så det vil sige, at når du trykker på knappen for at låse bilen, så låser du også den her dør. Fronten her på autocamperen, den er jo lidt speciel i forhold til mange andre autocamper, man ser. Og det er, fordi det er en helt integreret autocamper. Det er en helt integreret autocamper, det betyder rigtig mange forskellige ting. Blandt andet med varmen, at varmen bliver fordelt anderledes derinde. Men det vil jeg så ikke komme ind på her, for her har vi altså 25 graders varme. Det kigger vi på senere. En anden ting er, at den har den kæmpe store rude, som gør, at der kommer rigtig, rigtig meget lys ind. Den har store ruder i siderne, hvilket har samme effekt. Plus at indvendigt, når man sidder derinde, så virker det ikke så meget som en bil, man sidder i. Det virker mere som en stue eller en dagligstue, man sidder i. Når man kigger på camperen her, så er den jo utrolig flot og elegant med de glatte, grå sider, de flotte linjer, den har. Og man kan jo lidt godt lide, at folk vender sig om og kigger efter det, man kører i. Om det så er, fordi den er flot, eller om det er Bjarnes køreegenskaber, det vil jeg ikke lige komme ind på her. Her kan I så se, hvad jeg mener. Her kan I se, at førerkabinen, det er faktisk en del af camperen. Til forskel på en delintegreret eller en alkovevogn, hvor man faktisk føler, at man sidder i førerkabinen, så føler man her, at man sidder inde i selve bodelen, eller campingdelen, hvis man kan kalde det det. Og man kan også se det på de detaljer, som for eksempel, at der er ført lys herud, der er ført højtaler herud. Hvis du bare kigger på den dør, ja, det her er faktisk en dør, så er den designmæssigt bygget op, så den bliver en del af selve camperen. Stolene her, jeg sidder i, ja, det er jo førersæderne, som man bruger, når man kører. De er lige til at dreje, og så har man to behagelige lænestole, hvor ryggen kan rettes op eller lægges ned, som det nu passer. Selvfølgelig kan man jo se lidt bildel her bagved, men det gør altså ikke det store, for det er også lavet i et pænt og lækkert design. Sidegruppen her, som jeg sidder i, som de her to stole jo også er en del af, der er et stort bord her, som kan køres rundt og placeres, hvor det nu skulle være. Så jeg kan finde ud af det her. Som I kan se, så kan det komme rigtig langt ud her. Det kan komme meget langt ind, og det kan selvfølgelig køres både frem og tilbage her. Så man kan få det placeret lige præcis der, hvor man vil have det, alt efter hvor man ønsker at sidde. Man skal selvfølgelig også huske på, at der faktisk kan være ekstra opredning her, for bordet kan køres ned, og hele der her kan blive til en ekstra opredning. Udover de to førersæder, så er der en lille bænk over i den ene side, og der er to sæder modsat her, hvor der også kan sidde to personer under kørsel, for der er nemlig også seler der. En af de lidt finurlige ting ved en helt integreret autocamper, det er, der er jo selvfølgelig en dør her i førersiden, men der er faktisk ikke nogen dør over i passagersiden. Og det er altså lige noget, man skal vende sig til. Jeg kunne godt forestille mig selv, brage ind i den væg et par gange og rave efter dørhåndtaget. Men der er jo selvfølgelig hoveddøren ind til selve bodelen, det er jo den, man bruger så. I stedet for en dør, så er pladsen jo så udnyttet til opbevaring, og det er jo rigtig godt med en masse små opbevaringsrum. Allerede efter 2 dage føler vi os hjemme i vores lånte Adria Supersonic. Den er godt indrettet, er hyggelig og er rigtig god at være på tur i. Vi glæder os rigtig meget til de næste dage, hvor vi blandt andet skal køre i bjerge med camperen.